Det er en meget gammel kirke. Fuck dig, det er ikke en kirke, det her. Det her, det har altså ikke noget med Game of Thrones at gøre. Du tager fucking fejl. Det er en kirke. Det er en borg. Ej, det passer altså ikke. Fuck dig! What? Fucking die. Darling, you. Kirk. Du tager fucking fejl.